Øjken. Oh, goddag og velkommen. Velkommen til Monko TV. Det er vist nok del 50-51 af min videoserie med smider ting ud fra mit kælderrum. Jeg har lige været hen og kigge efter de der havejernbaneskinner. Den havde sådan en plastikpose. Der har nok været for små 2.000 kroner, over 1.000 kroner skinner. Der kunne nok komme nærmere om, de koster så nærmest 100 kroner per skinne. Der var der nok en 20 der, der er nok for en del penge, men de var altså taget. Jeg tænkte på lige at skulle tage de der havejernbane skinner tilbage. Det kunne godt være, at jeg vil have sådan en havejernbane en gang med damplokomotiv. Men det er altså noget, der koster. Bare skinnerne alene vil koste over 10.000 kroner, bare for at få sådan en stor rund bane. Og sådan et damplokomotiv vil nok koste, jeg ved ikke, 20.000 kroner brugt. Er det altså brugt? Nej, man kan få sådan nogle små damptog, man kan fyre op med kul. Der er også nogen, der kører på gas og alt muligt. Det kunne man godt have bag på en cykelvogn. Hvis man tog ind til København og Kongens Have, kunne man godt sætte sådan en havejernbaneskinner. Det er bare nogle togskinner, man sætter op. Og så kan man have sådan en damptog, der kører eller noget mærkeligt. Det er jo ikke lige det, jeg skal bruge mine penge til nu. Men jeg tænkte på, at jeg lige kigger. Jeg blev ikke færdig med de to kasser her. Jeg er lige kommet ind ad døren nu. Jeg skal lige score her. Men det var altså væk. Det gør ikke noget, fordi de ting, jeg har smidt hen, der er jo nogle folk kan bare tage de ting. Det er meget normalt, at man går og kigger på brugte ting. Jeg har selv taget mange ting, der er blevet smidt ud. Der er også nogen, der har en lille indkomst ved det. Det er jo folk, der smider værdifulde ting ud, som man kan sælge på Glå og Vis og Kurlex og alt muligt loppemarked og sådan ting. Men nu vil jeg lige have mine sko af her. Yes. Lad os starte med at få mine sko af. Jeg har lige lavet en video. Jeg havde lavet en video før den her. Jeg har sagt god fredag og god weekend. Den er ved at uploade nu, men jeg tror lige, at jeg skal skrive en beskrivelse på det. Og klokken er ved at være 10:30 nu. Men jeg har ikke nogen planer, men det, jeg har vendt mig til mit liv, bare er sådan nu, at jeg ikke kan noget for det. Jeg har altså ikke penge nu til noget, som rigtigt. Jeg skulle smide mit sko. Nej, det har været så mange år. Jeg går ikke og tænker på, nej, nu har jeg ikke nogen penge. Den her weekend, jeg kan ikke komme nogen steder hen. Jeg kan ikke, sådan har det været i mange år, så det er ikke sådan noget, jeg går og ja, men det er jo irriterende, fordi det hæmmer mit liv jo mega meget, at jeg ikke har penge nok til at kunne gøre med. Jeg skal lige skrive en beskrivelse på det her. Jeg skal lige se, om jeg har slettet. Ja, det har jeg selvfølgelig slettet. Jeg vil optage nu. Jeg har selvfølgelig slettet video på mit SD-kort, fordi jeg optager nu. Jeg har lige ledning til mit keyboard ind her. Men jeg har altså betalt sidste afdrag sidste måned for det keyboard. Så men det kan jeg lave en ny video om, eller jeg skal lave et budget for oktober. Jeg skal lige skrive god, det er så fredag dag. Må lige tjekke for at være sikker. Yes, mit dag er ikke meget forskel på fra god. God fredag og weekend. Jeg skriver bare, jeg rister lige to stykker franskbrød med smør og ost i morgenmad og snakker lidt. Så vel.
Yes, jeg skriver ikke så meget lige nu, fordi jeg er ved at lave en video nu. Vi gør det her færdigt her. Yes, skal jeg lige putte den på her. Nej, selvom jeg ikke redigerer min video, der er stadig ikke noget at arbejde med, bare for at kopiere og få dem uploadet. Det er meget arbejde at uploade mange tusind videoer. Og selvom man ikke redigerer sin video, så skal det jo kopieres ud og lave folder og skrive, og det skal også være mange. Hvis man skal uploade 1000 videoer, så skal man sidde og klikke 20.000 gange og vælge alt muligt. Så nu er den der på vej offentlig. Nej, jeg har de to kasser her alligevel sat igennem. Og jeg har kun en tom pladskasse, den kan jeg jo hente her. Men i går, jeg var over at hente forgårs på dage siden, jeg hentede alle mine glas igen her. Så jeg har en kasse med de drikkeglas, men det er også nogle, jeg er parat til at kylde ud. Men det er altså noget, jeg kan bruge, og jeg kan godt lide at drikke en gang imellem, så det er jo fint nok, at jeg har nogle drikkeglas. Og så holdt jeg de der isdessert, så lærte jeg, der var også 22 af dem og nogle skål. Det er altså nogle, der er mega tungt. Det står herinde. Jeres problem er, at de fylder mere og mere og mere de ting, men det er nogle ting, jeg kan bruge. Det kan jeg også bruge til alt muligt andet. Det kan jeg også bruge til snacks, peanuts og sådan ting. Men der er vist nogle istersat. Nej, alt det, man muligvis kan bruge, men som aldrig bruger, det tager mere og mere plads. Jeg har også alt det rustfrie stålbestik, men det er noget, jeg beholder. Det er ikke noget, der går i stykker. Jeg har også mere rustfrie stålbestik her. Jeg har også noget kasser, og der er også noget herinde. Jeg har jo sådan set rustfri stålbestik til et helt køkken. Yes. Men jeg vil lige kigge de ting igennem her. Men det er, jeg får ikke mindre ting. Jeg får jo ikke mindre ting ud af at bare flytte fra det ene sted til det andet. Yes, må jeg lige prøve at forstå, jeg har altså ikke, et stort dyrt hus. Og jeg har ikke en dyr bil, jeg ejer ikke en masse 100.000 kroner, så de ting jeg ejer her, det er mine egne. Det vil sige, at kylder jeg det her ud, jamen, så ejer jeg ikke noget, jeg har ikke nogen formue, jeg har ikke nogen penge, og jeg har en stor online gæld. Og så det er min egen del, jeg bare kylder ud, så jeg har altså ikke en masse egen del, som et stort dyrt hus og et stort job og en dyr bil. Hvis jeg havde mange 100.000 kroner eller flere millioner kroner, så er det klart, så er det jo ligegyldigt. Men det er ikke, hvad jeg ejer har det her. Det er, hvad jeg har. Så sidder jeg bare som, smider alt det her ud. Så kommer jeg bare til at sidde som en førtidspensionist med 6 glas og 4 tallerkener. Jeg havde købt de her ting, for jeg skulle kunne indrette mig et eller andet pænt hjem, med, hvor jeg bare havde alt muligt blandet. Jeg synes, de kameraer hele tiden blev ved med at pege herhen af. Lad os dreje det lidt mere. Det skal drejes herhen af. Yes, men den her beholder jeg godt lige sådan noget farvet glas. Så jeg kan selvfølgelig bare smide den ud, men den kan jeg jo bruge til slik eller sådan noget lakridskonfekt eller chips eller andet der. De her skrin kan jeg bruge til vandet eller noget. Det er også noget, jeg kunne lide. Dem har jeg jo smidt ud. Der var så et andet lille lækkert messingskrin, som en, der har nappet der. Yes, den beholder jeg lige fra den her, hentede jeg også. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge den til. Jeg synes bare, den var meget sjov. Den er givet 15 kroner for. Og en genbrugsbutik. Åh, nu vender jeg skuffen her. Nej, der kan ligge et eller andet i. Clips. Der kan ligge et eller andet i her. Der er også en lille æske her. Den har jeg givet 15 kroner. Priserne står altså stadig på her.
Yes, jeg skal nok filme mine ting tættere på en gang. Jeg kan ikke bare gå hen til mit kamera 100 gange her. Det er sådan en æske, jeg tror det er sådan et træ, der dufter. Det hedder sadeltræ eller rosentræ eller andet. Det er sådan en etisk håndlader, made in India. Den har jeg købt for 20-25 kroner eller andet. Den er en fin lille æske her. Så nok, fordi jeg har 200. Den her har jeg beholdt, jeg har haft rigtig mange af sådan nogle flet. Jeg har sådan en helt bjerg. Altså dem har jeg smidt ud, jeg har haft en helt bjerg. To store affaldssæk fyldt med sådan noget flet, noget kurve og strikke, brændekurve og masser af kurve, de her. Men jeg beholder lige den her nu. Den kan jeg godt bruge som sterillys eller den der. Der kan ligge på småting ind her. Her har vi en her har vi en tændstikæskeholder i træ. Den kan vi lægge, så holder lige den også. Der har vi sådan en til tandstikker. Det er også på højde med vores et bord. Har vi to propper. Det er to propper til flaske med en gris på eller andet der. Jeg tror det er vinpropper, den beholder vi også. Så er sådan en læder til køkkentandstikker. Ja, det er sådan noget kunstig læder med et eller andet monogram på. LAG. Yes. Det her er et kaffefilterholder, som jeg heller ikke ud, der er faktisk skruer til. Det er noget, jeg købte og få. Det er produceret i Netto. Det er ikke, altså jeg købte det, man skruer op på væggen til kaffefilter. Det kunne man godt bruge. Ved du hvad, her har vi serviettholder. Med servietter, dem har jeg masser af servietter, så den kan jeg bruge. Den kan jeg bruge her på mit skrivebord. Jeg har også andre servietholder, men jeg lige, på den til side her. Og her også en servietholder, det er måske bedre at bruge den her. End at den her, men den her er lidt højere. Yes. Nej, det kunne jeg bruge herinde på mit bord eller andet. Men, så kan jeg putte lidt småting ned den her. Her har vi en lille farvet glasskov, der ligner sådan en vildblad. Kan vi lige beholde den også. Her har jeg også sådan en, et coverbillede, det kan jeg smide ud her. Det er sådan en balletdanser coverdame her. Hvad jeg skal bruge, har vi en lille skrin til her. En lille æske. Skattekiste. Kan vi bruge et eller andet her. Her har vi nogle sølvplæt. Sølvplæt flaske og det er sådan nogle sølvplæt bordskåne og flasker, jeg har egentlig her. Jeg har mange af dem. De koster 10-15 kroner stykket. Også to i tre, det er sådan et bund til flasker. Lad os bare beholde dem for nu. Det der glasskåne, hvis man har sådan et fint mahognibord eller sådan noget, så bruger man sådan nogle flaskeskåner her. Dem er der nogle af også her. Her har vi sådan en lille sejlskib, det kylder vi ud her. Her har vi sådan et maleri, eller det er sådan et pynte. Det er så massivt metal. Det er sådan et metalbillede her med en hjortemotiv. Det er ikke noget, jeg har tænkt mig at hænge op, og det kunne man hænge op. Ved du hvad, den ud med den også. Her har vi en nøgle, sådan en knærække til viskestykker med nøgle, som så meget sjovt, og den er rusten og sådan noget. Det ved jeg ikke. Det er sådan en norsk. Lad os bare beholde den lidt for nu, fordi det kan jeg så, jeg kan bruge den til, køkken. Men den er så helt rusten. Det er også lige meget. Det er ikke noget ting med det gamle. Her har vi det er sådan en, man hænger på en dør. Med en julemand. Yes, det er sådan en, man kan hænge på. Jeg har faktisk en krog på min dør, man kan hænge et eller andet crap på. Det er man nok blevet stjålet, men i stedet for at smide den ud, jeg kunne hænge den på mine dør. Det ved jeg ikke, om jeg skal forholde den. Det skal jeg nok ikke. Nej, lad os smide den ud. Her har vi nogle små tøjdyr, nøgleringe. Alle mulige små nøgleringe her. Der er en tiger her, kan vi smide den her. Der er en plastik.